Vi er nu nået igennem samtlige 5 ture, og i dag skal vi tage afsked med lanceringen. Radiounderholdningsorkestret skal spille op i dag, og der står 4 kvadriller klar på dansegulvet, og disse kvadriller er 4 generationer. Vi er klar til første tur. Først alle par nu. Rundt med damen overfor. Og første par igennem. Og andet par. Alle vender ryggen til hinanden. Nu kommer vi bare til venstre. Kom i mange til højre. Og rundt. Første og andet par igen. Nu. Og rundt med damen overfor. Og andet par igennem. Og første nu. Et, jeg ser. Alle vender ryggen til hinanden. Kom i mange. Og til højre. Rundt. Så er det tredje og fjerde par. Et, chassé og få tilbage. Rundt med damen overfor. Og tredje igennem nu. Og fjerde igennem. Til en anden kompliment. Og rundt nu. Igen. Og et chassé. Og rundt med damen overfor. Og fjerde par igennem. Og tredje. Kom i mange til venstre. Og rundt nu. Lidt sætte. Kom i mange. Første og andet par. Damen ind foran. Kom i mange til venstre. Og rundt nu. Ud på to rækker. Og rundt med egen dame. Først og andet par igen. Foran. Kom en gang til venstre. Der skal vi rundt. Rundt på de to rækker. Mod hinanden nu. Og rundt med egen dame. Med og gære par. Og vi fører dame ind foran. Kompliment til venstre. Så skal vi rundt. Og igen ud på rækkerne. Og rundt med egen dame. Tredje og fjerde par. Og så rundt. Sidste gang ud på rækkerne. Kom så. Et, så sind. Rundt med egen dame.
Først og anden dame nu. Og et chassé og gå. Og herne, et chassé og gå. Gå. Kompliment. Og alle fire bare kompliment. Rundt i møllen nu. Ind i møllen igen. Første og anden dame. Herne. Kompliment. Og alle fire par. Så skal vi rundt. Og et chassé. Igen. Tredje og fjerde dame. Og herne nu. Et chassé. Og gå. Kompliment. Alle fire par. Rundt i møllen nu. Et chassé. Åbne fremme her. Og ind i møllen igen. Tredje og fjerde dame. Herne. Kompliment. Alle fire par kompliment. Rundt i mølle. Par til højre. Nu. Et chassé. Og gå, gå. Og tilbage. Et chassé. Og gå, gå. Kom frem. Damen forbi. To patabas. Og vi bytter plads. Halvkæde. Lige igen. Sit til højre nu. Et chassé og gå, gå. Og tilbage. Et chassé. Og kompliment. Et chassé kryds over. Halvkæde nu. Igen. Sit til højre, tredje og fjerde par. Et chassé og gå, gå. Kom i mang. Baglæns op. Et chassé og gå, gå. Kom i mang. Fører damen forbi. Et chassé. To patabas. Klar til halvkæden nu. Og gentag nu. Vi sidder til højre nu. Et chassé. Op i mang. Og så halvkæde. Uden anden nu.
rundt med egen dame. Så går vi klar til herremølle. Rundt nu. Et, ja, tre og to. Ryggen til hinanden. Hede. Venstre. Og kom i mange. Igen. Andet par vender, fjerde par og tredje par. Rundt i kolonnemarse, 1, 2, 3, 4. Væk fra hinanden, ekstra selv mod nu. Rundt med egen dame. Klar til herremølle igen.